Hej, jeg er Benny One, og velkommen tilbage til mere Grav It Holes. Og... Hej. Nu skal lige... Sådan der. Altså, vi har ikke Gex med i dag, og Brian desværre. De er gået døde, kan De er gået confirmed gået døde i Grav It Hole, ikke? Altså, nu er vi ikke tilbage til sommerferien, og så smutter de bare. Altså, jeg vil også lige sige, ja, det er på grund af sommerferien, at vi ikke har lagt noget ud. Altså, der er rigtig mange, der er gået død i GH. Sommerferie. Døvels. Og svaret ja. Det er de. Er alle faktisk, sammen. Jeg er faktisk den eneste. Ej, jeg har også lige... Jeg har været syg, så jeg har også været den her spil. Jeg kan bare se, at jeg har bygget lige en smule derovre. Ja. Så det er kun, når du er syg, at det er okay, eller så... Det er okay, eller hvad? Og hvad på GH, du er? Nej, så bare, du så bare bygge en masse off-cam. Nå, altså, jeg har haft rigtig gode undskyldninger. Hvad? Jeg har haft rigtig gode undskyldninger. Ja, vi har siddet herinde og døbet også, du. Ja, det har vi ikke engang, men det har vi. Det har vi. Det. Ja, det har vi. Det skulle være hyggeligt. Ja. Hvad siger du, Bram, ikke? Jeg vil sige, at jeg har haft en god undskyldning for, at jeg ikke har været herinde her de sidste lang tid. Jeg har flyttet. Jeg har lige nøjagtigt det. Jeg er i gang med at flytte igen. Og jeg hjalp Bram, ikke? Så. Ja, fortsæt. Ja, jeg kan godt se. Jeg gider faktisk ikke... Det gør jeg også. Eller faktisk, jeg har haft helt meget travlt arbejde, så... Jeg synes faktisk, at I skal komme med og se det, jeg har forbygget. Jeg gider faktisk ikke sin DGS, fordi han har bygget så meget alligevel. Ja, helt klart. Jeg er med. Det er det. Ja, skulle lige op i tempo, du ved. Sådan, ja. Jeg skulle gøre det, det gør det der. Ja, det er så, jeg ved faktisk ikke, hvad det er, jeg har gang. Nu må du lige give en guided tour. Hvem er det, der gang bygge væk her? Det er Gex, der er i gang med at bygge, jeg ved ikke, hvad han er, en stolskæve eller noget med jungle. Hvad? Det var det, han nåede på GH. Ja, det var det Gex nåede, før han gik død i GH. Og han også fik også noget at brokse rigtig meget over DG's western-verden, ikke? Lige præcis. Wow. Men her mit hus, det skal være lidt højere, tror jeg, det er i midten, og så skal der være nogle flere tårne, og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal bruge det på lige nu. Jeg eksperimenterer meget. Der er døde ting herovre, altså. Der er døde ting herovre. Den har grønøjen ligesom dig. Hvor er Maja? Hvor er også dig? Kan det også? Hvor er du, Maja? Ja. Fuck! Der kommer hun. Løb, Maja, løb. Jeg løber, jeg kan ikke se en tid, men jeg kan høre en masse. Der efter dig, eller hvad? Er det en dræberpapagøj? Er det papagøjen, der siger det? Det er dræberpapagøjen efter. Ja. Nå, her er min lille borg her. Der skal lige være nogle flere tårne, jeg er i gang med at lave nogle flere nogle bagved. Og så kommer ind. Og gerne uden zombie. Jeg har bevaret nogle minder. Jeg har nogle gamle minder. Jeg kommer lige ind. Og får lavet en grøn seng. Det ser frækt ud. Jeg bor bændt i pølsen. Og så har jeg nakket det der terracotta, som nogle andre har minet. Der var næsten ikke noget grønt. Det er virkelig svært at finde. Det fandt du ikke ud af. Og så er du bare nakket det hele. Ja. Er det bare til, man skal finde det, eller hvad? Jeg ved det ikke, jeg kan ikke finde noget. Jeg har taget fra, der er nogle af de andre, der har fundet det. Jeg tog det fra fællesskab. Nej, terracottaen er den der, hvor du har klæ. Hvem smutter nu? Så gik det bare, ja. Det gav mig ikke mere. Det var, har du taget vores fælles terracotta? Det var bare et rum. Det. Så gik mig også ud i GH. Så gik mig også ud i GH. Nej, ja, det grønne her, det er terracotta smækket i furnaces. Ja. Men jeg kan ikke men det er det grønne terracotta der, og det er det mørke grønne. Men jeg kan ikke finde, altså jeg har ikke kunne finde noget. Der er nogen i andre, der har fundet det her, og så har jeg brugt det. Okay. Nå, men hvis vi så går ned her. Jeg er langt, langt fra færdig. Jeg tror faktisk, at min plan er, at jeg skal bygge hernede et eller andet sted, skal jeg bygge et kammer. Det er sådan en Danish Gamer trappe, det her. Ja, det er faktisk en DG Vikingskib trappe. Der er jeg har også planer om, at det skal laves pænt hele vejen ned på et tidspunkt. Her har jeg tænkt mig, at jeg vil dække til og lave noget glas, sådan som jeg kunne kigge ud over, du ved... Der laver pool. Yes. Hvor er noise? Hvad er noise, mister børnene? Hvad er noise? Og så er det bare en mine hernede, ikke? Og det er det. Og det er det. Indtil videre. Det ser sgu godt ud. Det gør det da. Det ser sgu meget godt ud. Man kunne se, at jeg lige har været netter og tænkte, der skal lige fyldes nogle huller. Hvad har jeg på mig? Jeg har noget netherrack, så er det vi gør. Det er det, vi gør. Og så, det ser sgu godt ud. Lyset slukker, mand. Det er sandt. Det er fandme lyset slukker, det der. Sorry. Nå, men det er faktisk, hvad jeg har bygget. Det er ikke det er ikke dig, det er vi. Men nu ved jeg, hvor jeg andre bygger, så... Nå, nej, far, så kan du få bygget noget, eller hvad? Nå, jeg bygger en lille smule.
Det er ikke ret særlig meget. Promic, du har slet ikke valgt et område at bygge nu? Overhovedet ikke. Jeg har været gammel flygtning og GG Festival. Okay, det skal vi faktisk gennem til din episode, fordi vi har alle sammen lavet en episode, hvor vi finder et sted sammen, og så, hjælper, og så kigger man på en anden, du har startet op. Jamen, jeg finder bare et sted. Altså. Ah, nej, det skal vi vente til det tilfælde, og så skal vi bruge den på at finde et sted. Altså, du har vi med så store cirkel. Jeg graver der bare et hul. Jeg har en cirkel af skrald, jeg kan overtage. Ja, det er rent nok. Det er ikke. Nå, så hvis vi kigger rundt her, så har jeg har ikke, hvis I kommer med her. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge de her tårne på, men de skal bruges til et eller andet. Oh, sorry. Nej, det er ikke, nej. Ej, men det er kæld. Ej, du er ødelagt hele, nej, alt ødelagt. Det er sgu kæld af, det er sgu kæld af. Ej, alt ødelagt. Så jeg ved ikke, om jeg skal lave nogen, jeg ved ikke, om jeg skal lave en bruger eller andet. Det kan være, at det, du kan hjælpe mig med at lave der noget viking-action her. Jeg skal bruge viking-action det hele, mand. Det er godt med noget viking, ikke? Jeg er stadig syg, derfor jeg lyder meget grum. Jeg tænker det. Det er sådan en, du husker den der platform, Brian han var i gang med inde på... Jo, den er kæmpe stor, det er. Ja, det kan være noget af stilen, det her. Og så bare have dit hus i midten, og det er et eller andet, I don't know. Ja, det kunne man godt. Det kunne man godt. Så. Jeg kan ikke ramme hullet. Sådan der. Så er der mange lusk. Ja, så man kan sigte efter, tænker du på. Yes. Yes. Åh, for helvede, der er venner herude. Der stod lige to klar der til at sige, hej, hvad så, drenge? Er der fest her? Og så siger vi, nej, du kan sutte dig selv. Du kan sutte dig selv. Det er det, du kan gøre. Du kan lægge dig ned. Læg dig ned. Og dø af sult. Pas på creeperen. Det er sådan her også. Hvor er den her, siger du? Lige bag dig. Ja, behind you. Og så laver du hans VG. Yes. Ja, din grønne satan, hva'? Hvem er det, der fisker? Nej! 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 Åh, nej! Mamma! Der er nede af kop, Peter. Vi snakker med DG. Creepers og zombie og pisse lort. Det er et rigtig hyggeligt sted, du holder til her, Benjamin. Ja, ja, tak. Det er det. Hva? Nice neighborhood. Ja, ja. Ja, det er action-packed. Ja, meget action-packed. Det er faktisk meget godt, at vi går og nakker dem her, for jeg skal faktisk XP. Mit goal er for Enchanted, mit gear. Hvad fanden var det? Det er lyden af svært, der rammer en edderkop. Okay, jeg tror du så havde en okay. Hvad? Hvad tror du? Så havde en løs eller en eller anden. Jeg kan bare hente ned og sige. Jo. Jeg har ikke noget mad, så nu spiser jeg bare det. Det er for at bygge der, det synes jeg. Mange tak. Det ligner pis. Godt, tak, der er mange huller tak. I lige nu, men yes. Konstruktiv kritik fra Bobbik, men ja, tak. Men det er bare det, det er bygget. Nu skal jeg bare forstå. Hvad? Jeg vil også tænke på, hvor jeg skal gå i gang henne. Ikke problem, du må ikke slå mine kyllinger ihjel, jeg prøver at gro dem her. Der er masser af plads, så det er bare at slå sig ned et eller andet sted, jo. Jamen altså, her, der er faktisk en lille bakke herovre også. Hvad fanden har Brian fået bygget på sit hus? Hvad helvede? Jeg ved ikke lige, hvad fanden. Kan vi ikke... Det er bare, det er mørkt. Ej, det bliver lys nu. Gør det. Det er godt. Der er sådan en lille forhøjning her. Jeg overvejer faktisk den der... Jeg kunne se den bakke derovre på den anden side af bredden. Ja. Det var faktisk det, jeg først overvejede at bo. Og så tænkte jeg, det er for langt væk. Åh, oh, crap. Crap! Jeg dør. Dør du? Det dør ikke engang. Hvor er du, det? Har du brug for hjælp? Det bliver han løber rundt hernede, jo. Jeg aner ikke, hvor jeg er henne. Jeg er væk. Jeg løber rundt her med Promic. Vi er lige nede ved vandet. Ja, hvad er det? Vi løber mod... Jeg løber mod solen. Solop. Ja, mod solopgangen. Okay, super, det er godt. I'm on my way. Okay. Men hvem her, Promic? Er det nice her? Jamen, jeg kan se en skid for solen, mand. Det er ligesom at køre bil. Fanden du dig? Man skulle have haft en svejs i hjælp eller et eller andet. Højere op på bakken. Hvad skulle man have, siger du? Der var der. Jeg ved godt, hvad man skulle overtage det her over. Det er i hvert fald det. Det har potentiale, det her område.
Ej, der er mere sådan nice. Nej, der er mere. Der er blomster og kyllinger og fucking det. Så. Altså, det skal sgu gøre, synes jeg, gør det. Altså, det er sådan rigtig... Flere blomster. Rigtig blomstermærke, det her. Ja, det er rigtig sødt. Det er det. Må det være... Nå, jeg skulle lige sige, hvorfor jeg... Man plejer, når du... Så står der en kylling, der har... Med svær, der har... Fire aspect. Altså, den er kogt. Yes. Det er bare... Den er med ro, men... det, ja, nu kom noget og kogt noget her. Og jeg manglede mad, så det var helt perfekt. Det var et mirakel. Det var som... Det var timet. Faustik, det var timet. Det var godt timet. Det var et øjeblik af overordentlig skønhed. Det er det, der hedder... God stil. Og nu har jeg også fået boner på, det er jo rart. Hvad med her, Promic? Er det her, du gerne vil bo? Jamen, jeg har allerede repræsenteret det lille tårn til hvor? Mr. Promic. Hvor bliver I nu af? Ja. Er det heroppe? Hvor her? Det var i hvert fald. Er I løbet tilbage igen, eller hvad? Jeg vil bare så, du ved, helt, jeg bliver helt fanget af blomster. I bare spændt af helvede til. Jeg bliver helt fanget af mark der med blomster. Den var så pæn, den var så flot. Jeg bliver helt nødt til at sidde af den der. Så har du bare plantet et eller andet abstrakt kunst midt i det hele. Fuldstændig, fuldstændig. Det bliver lige i centrum. Det er simpelthen en trappe op til... hvad er det en trappe op til? Der har der en skid. Er det ikke sådan en totempæl? Er der ikke indianer, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det kan godt være. Der er nogle fjer heroppe i hvert fald, så det er bare... Uk! Så det er... Så det er meget nice. Står vi bare og kigger på Promic Byg nu, eller hvad? Det ved jeg ikke. Skal jeg slå græsset for dig, eller hvad? Ja, vi vil lige. Ja. Kan vi få nogle seeds, så kan vi fange nogle papegøjer. Det var alle sammen en timelapse af Promic, der bygger. Ja, det er flot. Jeg går op og kører her. Jeg laver en real-time timelapse af Promic, der bygger. Bare sådan 4 timer siden. Det ser vi Promic, der er i gang med at fylde sin trappe med ovne. Du har kommentarer ind over. Og det er... Sgu dejligt hus. Det er Danish, hvad er det? Jeg synes faktisk også, det er meget dejligt, det hus der. Det er et virkelig dejligt, livligt der hus. Ligger lidt, der ligger lidt frø på hans trappe der. Men, jamen, og han kravler op ad totempælen, som var det alt du er i sit Tour de France. Så man får vildtet blikket, mens man kigger, så bliver blikket fanget af det der. Faustin, skal lige komme herover. Faustin, kom lige herover og stille ved siden af mig. Den anden side, det er ikke. Lidt tættere på. Længere fremad. Lidt længere fremad. Ja, lidt længere nu. Sådan der. Ja, og... Nej, du skal bare Promic, bare lade os måske, om vi ikke er her. Bare bygge videre. Vi skal bare bygge meget videre. Meget svært at kommentere, når det er sådan, at du ikke bygger noget. Åh, for fanden. Jamen, jeg skal lige have sammen med ressourcer. Det er på en anden side, så jeg kan ikke se, hvad jeg laver lige nu. Men frøen ligger stadig på trappen der. Kyllinger for øje på noget. Okay. Nå, det er bare kyllinger for øje på Promic. Den kommer nu. God, den er faktisk... Nej, den gemmer sig på den anden side. Jeg kan ikke se, hvad Promic laver, fordi han gemmer sig ligesom bag... Det er ligesom, om han er gået i stå, synes jeg, han står. Du skal, han kigger han herovre. Det er rigtigt, hvad han er gang i der. Men tror, det her, det er så... Tosser, jeg håber, I kan lide den her real-time timelapse af Promic Studio. I regner med, at det bliver en 3-4 timers episode. Sorry for de andre, der også gerne vil lave en episode i dag. Det bliver bare ikke i dag. Og den er selvfølgelig sponsoreret af øen Intet og Lave. Så. Ja, og Intet sted. Ja, det er det der gækspore. Det er rigtigt. Oh, ja, for fanden. Han gemmer sig, jeg synes... Nu gider jeg ikke, det gider jeg ikke, vi får med. Han gemmer sig. Promic, du laver alt det sjovt. Når du bygger noget der, der er slet set. Virkelig en dårlig skuespiller, Promic, altså. Du bygger alt på den anden side, hvor jeg kan kigge. Sådan har han bare bygget masse oven her, mand. Så har han bare gemt alt det. Prøver vi på at lave sådan en rigtig flot dokumentar og alt muligt. Timelapse. Ja, timelapse. Real time. Nå, real time, ja. Kan du se den kylling der? Sådan der. Så, du kyllingen der. Jeg tror, vi skal tilbage til min base. Eller skal vi lige hurtigt... Fausten, har du inden for at bygge noget? Andet din golf? Jeg har faktisk fået bygget et lille westernhus, jeg er ved at lege lidt med. Har du fået valgt et område nu? Ja, det har jeg faktisk. Og hvor er det her? Det vil jeg gerne se. Jamen, hvis vi kan komme tilbage til basen, så kan jeg vise det. Nu er det igen sådan langt bag. Ej, der jeg tror 800 meter. Måske, 108 meter. 108 meter.
Jeg kan faktisk ikke lide de træer der. Jeg synes, de er rigtig irriterende. Hvad synes de? Nej. Hvad for noget? Nej, hvad? Ikke lege med ild. Du skal ikke lege med ild her, du. Jeg har bare en fjer i hånden, jeg ved ikke, hvor du... Far, synes jeg faktisk, der er skrevet for, jeg ved ikke, hvor du bor henne. Nu står han stille. Far, så. Løb. Du er drugged. Ja. Yeah. Ej, jeg kommer nu. Vi skal bare følge stien hernede, så eller hvad? Ja, så flytter du bare stien rundt, så kommer du over til... Satan der. Til det der super flotte hegn, der er lavet derovre. Super flot hegn, der er forladet der, DG. Ja, den er ikke færdig hernede nu. Der skal være sådan en lille handelsområde hernede, ikke? Altså, ja. Det kan jeg... hold op med det der, Benny. Se, det kan jeg da se. Nå, I flader den ordentlige sti. Nu kommer Maja på igen, det var fedt. Ja, Maja, hun er ikke gået død i GH alligevel. Nej. Hun er genopstanden. Hun er genopstanden. Er det den her vej, eller hvad? Ja, og så løber du bare op til hegnet ind. Så er du inde i basen. Kan du se den her jungle der? Det er Majas paradis. Det kunne jo godt ske, at der lige kom en lille gnist. Det Maja skriver i channel lige nu, det er, at hun bor ude midt på en mark, og vi andre har bredbrønd, de har sygtråd, så det går ikke så hurtigt med net der. Vi kører lidt modemstilling der. Hvordan ved man, det var en Fausing joke? Det er Fausing, han flækker grin. Jamen sådan er jeg. Ja. Wow. Hvad? Hallo, hvor er det? Hvad laver hun nu? Nå, du skrev, at du er gået død, ikke? Okay. Så bliver hun sur, hva'? Så bliver hun sur. Hvor er I henne? Jeg ved ikke, hvor... Jeg løber ind midt i basen. I fællesbasen. Jeg ved ikke, hvor Fausing kan du hen. Jeg så det ikke. Hvor løb du hen? Jamen, jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Jeg er lige her. Så TP, er du bare rundt og snyder alt nu? Ej, det gør jeg altså ikke. What the fuck? Nå, Fausing, hvor bor du henne? Ej, men der... Jeg er med. Jeg er da helt væk. Hvor er vi skal hen, så? Jamen, det er jo, du må da vide, hvor du bor. Jamen, hvor er det der spawn, og det der... Spawn? Spawn er lige der, mand. Hva? Kan du se de der store træer midt ude i ørken her? Det er vores fællesbase. Det er ligesom, det er fællesbase. Spawn. Din golfbane er lige på den anden side. Holy shit. Siger du, at din base er væk herfra, eller hvad? Nej, den er et stykke væk herfra. Så den er ikke derovre, vi andre er, eller hvad? Nej, det er den ikke. Den er lidt væk. Fausing, han er helt væk. For helvede, jeg er helt væk. Så kan du godt forstå, at du går i gang med at lave golfbaner i stedet for at bygge nogle hus. Ja, selvfølgelig. Så bliver væk. Jamen, det er jo inde i basen, at de ligger. Hvorfor for helvede? Jeg tror, det er rundt her, faktisk. Er det ikke? Nej. Nu er Fausing væk igen. Nej, han er der. Ja, nej. Han bobler afsted, du. Bobler afsted. Nej. Jamen, jeg glæder mig meget til at se basen der. Fuck, ja, er du langt væk, mand? Er du helt væk? Hvor langt skal vi ud, eller hvad? Hvor langt væk bor du lige? Er du bare blevet sådan en ene bor herude, eller hvad? Nej, overhovedet ikke. Jamen, jeg tror, vi er forkert vej. Har du lavet en hesteklub, eller hvad? Er det? A few. Er det en anti-hesteklub? Okay, hvis vi kan finde golfbanen, så kan jeg finde det, tror jeg. Jamen, jeg ved, vi er lige gået væk fra golfbanen. Ja. Så lige tilbage til golfbanen. Kan du se tanken? Det når vi ikke den her episode her. Altså. Nu har jeg ikke mere mad. Det er godt, jeg har noget kylling. Nej. Jeg løber også rundt med de der tears. Og de der gas-tears der, ja. Ja, det er ikke godt, tror jeg. Vi har dør sikkert lige om lidt. Der er en søvende kaktus. Skal jeg da med glæde tage den fra dig? Nej, det er jo det med glæde, bare. Ja. Shut da selv, kære. Ja, hvad ræffer det mig? Kan jeg lægge dig ned, kære? Det er det, du gør. Synes, at du skal tage og proppe noget chokolade i munden og holde din kæft. Så skal du lige passe på, ja. Det passer jo lige på, det der. Der var nogen, der har fjernet hegnet, fordi de bare tænkte, det der, det gider ikke. Fuck det. Jo, så. Det er lige her. Og hvor er du nu? Ja, I så ikke med mig. Nej. Hvor er du? Jeg er lige her. Du kan ikke sige her. Er du ved golfbanen? Lige hjørnet af basen. Ja, lige ved hjørnet af basen. Der er fire hjørner i en base. Ja, så den ene af dem. Ja, og hvad for en er det? Ja.
Det er lige den der, ja, vi er faktisk lige gået forbi den, faktisk. Står ved hegnet nu. Er det der, hvor skoven starter, yes. Den kæmpe skov, eller hvad? Nej, det er ud af mod... Er det der, hvor din golfbane er? Nej, det er over på den anden side, der hvor golfbanen er. Der, hvor den modsatte side der. Det er, hvor DG's Vestrum-bygning er. Ja, det er nok pas. Jeg kan ikke se noget. Det er helt grudt til det hegn her, jo. Det der med... Der er I. Ja, bedste kom. GPS vejviser ever, man. Det er jo her, vi kom fra. For hallo, de kalder mig Falgård, ikke også? Altså, come on. Hold da sjæl. Kræftig og med mig. Og det er hver gang, altså. Velkommen til Running Simulator. Ja. Dag, der er videre løb. Det gælder om at sætte den ene fod foran kan sige, den anden. Nu løber vi også meget rundt her, men det, vi er også meningen, at vi skal løbe og se mappet her, fordi det, vi har jo DG og Gex har betalt for, at... For det her flotte map her. Hallo. Her det er min her, lille OAS. Det er simpelthen her, du har valgt at bo. Ja, det var jeg nået indtil videre. Ja, det har taget mig 4 streams. Så. Har det taget dig 4 streams? Nej, ja. Lad mig, jeg må næsten gætte mig til. Nå, det er bare mine. Jeg troede faktisk, at det var en coke farm, du havde hernede. Nej, det er sådan lidt, det er sådan lidt western-inspireret, faktisk. Det er det, jeg prøver at lave det til. Ja. Og så kommer der sådan en mine indenfor, og alt sådan noget. Kistrumper og bogen på, og alt sådan nogle ting. Det er bare godt. Ja. Åh, det er lækkert. Det er smukt. Og så tror jeg faktisk, at jeg vil slutte episoden her ved Fausing. Jeg håber, noget episode, hvis I gjorde, så må huske at like, og skal vi se mere, så også huske at like. Vi ses. Husk at gå, husk at gå ind til Gex og Brianas børn, de er gået døde, GH. Ja, det skal I huske at gøre. Altså. Ja. Nej, de skal ikke spørge, I skal sige, de er gået døde. Ind på Gex' ekstra kanal og gøre det, og ind på Brianas med kanal, ikke? Yes. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hej.